Hey, det er lang tid siden, jeg har uploadet noget her. Det skyldes blandt andet, at jeg har haft en lille pause med undervisning i et lille års tid, hvor jeg fokuserer lidt mere på fridykning. Samtidig er jeg så også flyttet til Malta, til Gozo, fuldtid, hvor jeg arbejder som fridykningsinstruktør hos Innerdive. Men nu er lavsæsonen så kommet, og jeg har fået noget mere tid til undervandsjage. Og det har jeg været ude og gøre her i starten af december. Det er en video fra en dag her i starten af december med dejligt fladt vand, vandtemperatur på 20 grader stadigvæk og høj sol og masser af fisk. Så jeg håber, I følger med. Forhåbentlig kommer der lidt flere videoer op her det næste stykke tid. Så det er mit opvarmningsstykke. Jeg har lige haft et lille dyk herinde, hvor jeg lige fået luften ud af dragten og så videre, men det er bare lige for at lige få dykkerrefleksen i gang. Og så når jeg kommer ud på det første spot, så er jeg klar til at dykke. Og mit vejrhold er allerede optimalt. Det dyk her, det er mellem to klipper. Lægger mig ned i sådan noget ålegræs lignende noget. Lægger mig ned, venter bare lidt. Jeg ved, at der ikke kommer nogen vilde fisk her til at starte med, så jeg kigger lidt mere omkring, jeg bevæger mig lidt mere. Og så bare lige for at blive varmet op i sig selv. Det er ikke nogen kæmpe lang dyk her til at starte med. Det ligger på 1 minut cirka. Men det er rent skær, bare lige for at blive varmet op. Nu er jeg så gået i gang med at jage. Jeg kom ud til det første hjørne, jeg gerne rundt om. Der kan ofte stå sakkers lige rundt om hjørnet her, når man kommer rundt. Derfor kigger jeg meget forsigtigt over. Her på det tidspunkt har jeg ikke set nogen. Så jeg begynder at gå lidt længere ud. Og se om der står nogen og gemmer sig nede under. Hernede er altså en saddle zebra, jeg lige tager et lille hurtigt dyk på, men den er væk med det samme. Stadigvæk prøver jeg at bevæge mig tæt ind ved klippen, stille og roligt, ikke lave for meget lyd, og ikke skræmme for meget, for der kan godt stå et fisk inde i sprækken her for eksempel. Det er så mit første rigtige dyk ude på spottet. Jeg kender det her sted ret godt, så jeg ved godt, hvilket plateau her nede at ligge på. Det er et plateau på cirka 10-15 meter, hvor jeg kan ligge rimelig godt med min harpun. Det er et første stykke her, det er ren og skær kun efter frisvømmende fisk, som blue runner, amberjacks og så videre. Og vi kan se, at jeg kommer til de her dorsal fish, eller damsel fish, og der er så et baitfish, der går rundt lidt længere ude. Og det er dem, jeg holder meget øje med lige nu. Se hvordan de reagerer på. Og hvis de begynder at bevæge sig, som de gør nu her, så betyder der er nogle fisk i nærheden. Nu har jeg set en blue runner, der går lidt længere nede, og jeg prøver at kalde den ind ved at lave de her strubelyde. Jeg er ikke helt styr på, hvor den er, men jeg ved, at den er et eller andet sted nu. Jeg kan ikke se den mere. Nu ser jeg fisken begynde at flytte sig, så ved jeg, der kommer noget nu. Og det gjorde der også, den kom helt tæt på der, og jeg venter lidt lang tid med at skyde, og få skudt den lidt ned i maven. Ikke sådan helt vildt langt ned i maven, men lidt okay skud, men jeg lader ligesom bare tage linen ud. Jeg prøver ikke at fight den hårdt til at starte med, fordi jeg ikke er helt sikker på mit skud. Jeg giver den god line, indtil jeg kommer op til overfladen. Og så kan jeg godt se, måske kan jeg godt begynde at trække lidt hårdere, så efter lidt tid, så begynder jeg at trække den lige så stille op. Jeg er meget påpasselig, når jeg kan se, at jeg har lavet lidt yderligere skud, fordi hvis man trækker lidt for hårdt, så kan de meget nemmere rive sig. Det er en kraftfuld fisk, som ligger de største fisk, og hvis man har skudt den yderligt, så er der god sandsynlighed for, at den river sig. Så det er ikke noget perfekt skud, men jeg får fat i den og får den hurtigt stukket den i hjerten og får den afblødt. Det er så andet dyk, det er faktisk samme sted. Jeg vil gerne have dyk lidt længere nede. Her ligger Harald, min kammerat i overfladen.
Han har en hjernerystelse, så han kan ikke dykke. Men han kan godt ligge i overfladen. Så det gør han. Og holder øje med, hvad der sker. Her har vi en plan at lave lidt dybere dyk, ned til hvor stenene starter. Det er omkring 20 meter. Jeg følger klippen hele vejen ned, i stedet for bare at lave et dyk direkte ned, fordi jeg gerne vil undgå at skræmme nogle fisk, der går tættere på stenene. Det kan man meget nemt ved at komme for langt ud fra klippen af. Jeg prøver hele tiden at tænke meget på mine bevægelser. Her er det sådan en lille brass. Vi kalder dem mullin. Her på Malta. Jeg er overbevist om, at der nok ikke kommer noget kæmpestort lige nu. Her ser jeg så den første blue runner. For jeg har ligesom lige taget et dyk her for 10 minutter siden. Den er ikke kæmpestor, den blue runner. Jeg kunne godt have skudt den, men jeg tænker også, at vi venter på noget andet. Men jeg kan ikke helt bestemme her. Sådan, skal jeg skyde den, skal jeg ikke skyde den, men jeg ender med ikke at skyde den. Og ligger og venter på at se, om der kan komme noget større noget. Det kan da ofte godt, hvis man lader de første par stykker gå. Så tænker jeg, nej, den får lov til at gå, og jeg skal opad. Her på min første stykke har jeg også jævnt mange hovedbevægelser. Det er dejligt at se, når man ser sin egen film, så kan man også rette lidt mere ind på sin egen dykkerstil. Jeg vil gerne bevæge mit hoved lidt mindre, end jeg faktisk gør på de klip her, og det er faktisk går gennem hele videoen. Jeg bevæger mit hoved lidt for meget. Hernede har jeg allerede set en lille tonin komme op til mig et par gange allerede, så jeg ved, måske kommer der noget igen. Jeg ligger egentlig bare i overfladen og laver mit brief-up, så jeg er klar til det næste stykke. Men man kan se her på de her Dabsterfish igen. Lige pludselig begynder de at rykke sig. Og det betyder, at der kommer noget mod os. Der rykker de sig. Det kommer der. Jeg exhaler. Skyder. Igen. I halen. Men jeg har slukket motoren på den ret godt. Og jeg skynder mig simpelthen mod den. Der var mit GoPro egentlig også lidt af. Men man kan høre på en begejstring, der har fået fat i den. Og kommer op med den. Og det er en fin kaliber på lidt over 1 kilo. Og man kan høre på dig. Jeg er glad. Det er en virkelig god spisefisk. På det her dyk, der har jeg allerede ligesom set den fisk, jeg gerne vil skyde op for overfladen af. Jeg kunne se, at den var lidt større end der svømmede rundt. Jeg tænkte nok, det var en wrasse eller en mullin, som der smager super, super godt hernede. Det er sådan en rød wrasse. Ja. Så jeg planlægger ligesom et dyk for overfladen af. Jeg vil komme lidt mere ind fra kløften heraf. Så jeg kommer lige så stille ud, komme bagfra den. Som man kan se, så har den ingen idé, om jeg er her lige nu. Og kommer ned og får skudt den fint i hovedet. Det er ja, som sagt en rigtig fin spisefisk, og ja. Og sikret, at den er på vej til overfladen, får jeg allerede taget kniven og stukket den i hovedet. Jeg prøver altid på at få aflivet dem så hurtigt som muligt. Nogle gange er de overfladen, nogle gange lidt efter, hvis der sker noget andet. Og nogle gange er det på vej op, hvis jeg har overskud til det. Så det ikke var så langt dyk, så var der masser af tid til det. Så trækker jeg lige også en gældestav på den, så den afbløder lidt bedre. På det dyk her, der lægger mig ned på et lille plateau igen. På den kant der har jeg set nogle rigtig fine dentex før. Så det er egentlig lidt det, jeg lægger mig ned i forhåbningerne om. Jeg ligger på jeg tror det er 22 meter det her. Eller 24. Jeg kan i hvert fald høre i mine larmer. Men jeg ligger og kalder, for der ikke er noget sådan rigtig overhovedet. Jeg kan se noget langt ude i periferien, men det er ikke noget, der gider komme tæt på, mindre jeg skaber lidt opmærksomhed. Så jeg kalder,
Jeg krasser lidt i bunden. Og så prøver jeg at lægge stille. Bliver lidt utålmodig og kalder lidt mere. Så kommer der noget. Der kommer en lille blue runner. Der kommer en blue runner. Jeg burde nok egentlig have skudt allerede her, men jeg tænker, jeg kan komme lidt tættere på. Det gør den så også. Og så vender den sig, og jeg skyder og laver et dårligt skud i toppen af den, og den river sig desværre. Og det er bare realiteten. Når vi undervandsjæger, så nogle gange så kommer vi til at skade nogle fisk, som vi ikke får med hjem. Vi skal selvfølgelig prøve at undgå det, men det sker, og sådan er det. Nu er jeg kommet lidt længere tilbage. Jesper han har været ude og fridykke med en kunde, en gæst. Og så tænkte vi, at vi ikke lige skulle lave en lille variabel her til sidst. Det var ikke nok ikke nødvendigt på det dyk her, men det var rart nok, fordi jeg gerne var nede og kigge i nogle huler lidt dybere. Jeg tror, jeg ligger på en 25-26 meter her. Det hule, jeg har set nogle rigtig dejlige kuber før, og det er en der, jeg gerne vil ned og kigge. Du kan se, så står de her brown micros allerede ude foran, og det er et godt tegn på, at der godt kan være noget større inde i hulen. Jeg kigger. Der er ikke noget stort, og det er ikke helt så god et hule, som jeg havde håbet på. Mange af de her huler, de ligner rigtig meget hinanden. Men jeg vil ligesom prøve at se, om jeg kan komme ud om stenen, for jeg så en lidt større brown micro på den anden side. Men da jeg kommer ud på den anden side, så kan jeg ikke rigtig se den. Jeg tænker, der er træls. Så prøver at se, om jeg kan dreje ud, og se, om jeg kan se noget længere ude. Og her, der ser jeg en meget stor ammo-jack, der kommer hernede i højre hjørne. På omkring 1 meter. Jeg tænker, nu er den der sat med. Men nej, jeg misser den point blank, og det er måske, fordi den var lidt længere væk, end jeg troede. Og jeg var ikke begejstret for min egen præstation. Men det sker, og man kan ikke altid få dem. Men det var en virkelig fin ammo jack. Ikke en af de helt kæmpe store great ammo jacks, men en rigtig fin ammo jack. Jesper her i overfladen. Min sikkerhed. Så jeg hører så jeg lidt sur. Hvad er det? Er det rigtigt? Jeg viste det bare. Jeg ventede god tid i overfladen, og Jesper tog et dyk, hvor der også skød en lidt mindre blue runner. Og så var jeg klar til lidt dybere dyk igen. Jeg havde egentlig regnet med, at jeg skulle ned og lægge cirka det samme sted. Men jeg var taget lidt, det vidste jeg så ikke. Men det gik. Variablen her går til en 18 meter eller sådan noget. Og så glider jeg et godt stykke bagefter. Jeg ser, måske kan jeg lægge mig ned her på sandbunden. Ligger og vente lidt. Her rammer jeg bunden på en 33 meters dybde. Jeg tænker, jeg skal lige over ligge mig her ved siden af stenen. Jeg vil rigtig gerne ligge i skyggen af stenen, hvis nu skulle komme noget frisvømmende, så er jeg lidt mere gemt. Kigger kort ind i hulen der, så er der noget at kigge på, men det gør der ikke. Stadig meget hovedbevægelse, vil gerne have været lidt mindre. Der er godt med breams lidt længere ude. Ikke nogen kæmpe nogen. Som de største er nok omkring 500-600 gram derude. Men jeg venter på noget større. Jeg vil også gerne lige kigge stenen her. Nu begynder jeg at bevæge mig lidt mere for det sidste på dykket. Gerne lige kigge stenen her. Se om der står noget og gemmer sig længere inde. Det gør det ikke. Det er ikke fordi jeg lyser den helt igennem den hule der, men man kigger lige perifært. Tænker jeg tager en del røde moldes med op. For nu laver jeg sgu et langt og dybt dyk, så vil jeg også gerne have ladet med op. Rammer den fint lige bag hovedet, og den dør i skuddet. Og selvfølgelig sætter spydet sig. Heldigvis løser sig på vej op igen. Og så kan jeg ligesom begynde at padle op igen for 33 meter. Det var en lidt længere dyk det her.
2:15 omkring, jeg tror 2:12 dykket måske. Og det var sidst på dagen, det var mit sidste stykke det her, så jeg er godt træt. Jeg synes, det var lidt langt op. Men det er så fint. Vi har god sikkerhed, og vi dykker langt inden for vores grænser. Der er ikke problemer. Der bliver lavet godt med hook, efter jeg kommer op. Jeg synes også, det var lige lidt langt. Hvad er den virkelig? Det skal jeg lige se. 33. 33. 2:12. For en fucking red mullet. Ja. Red mullet er en rigtig, rigtig fin spisefisk. Det var ikke den største red mullet, jeg skød. Det er okay at skyde dem sådan her. De må godt være noget større. Her i Middelhavet bliver de ikke kæmpe store, som de gør i Frankrig og så videre. Men det er en fin spisefisk, og det var den sidste fisk på dagen. Jeg overdrevet meget. Jeg troede, jeg skulle ned på sådan noget 25. Jeg var også. Jeg synes, der var lidt lang tid før jeg ramte den. Jeg var lidt forvirret over, at jeg ramte 33 i stedet for 25. Den var stor. Meget begejstret. Ja, det var den her video. Jeg er glad for, at I vil følge med. Og forhåbentlig kommer der lidt flere her over vinteren, og vi har lidt mere tid til at undervandsjage og ikke underviser i fridykning hele tiden. Tak. Wow, så.